Hej og velkommen til min første unbox-video. Jeg har en udfordring, når jeg laver videoer på YouTube, og det er lyden. Når man filmer udenfor, ja, så er der vind, og man skal bruge mikrofoner. Og få et kamera med mikrofoner, det kan godt være en rimelig spicy udgift. Så jeg har prøvet at finde en løsning på, hvordan at man kan gøre det lidt billigere. Og det har jeg gjort ved, at jeg gik ind og googlede på trådløse mikrofoner til telefon. Og der fandt jeg inde på My Trendy Phone noget, der hedder Laveria trådløse mikrofoner til 550 kroner før moms. Det vil så sige, at det blev en 688 efter moms. Dem har jeg så købt, og de er kommet med posten her i dag, så vi skal se, hvordan de virker. Jeg aner det ikke selv, så jeg tager jer med på en rejse for første gang. Jeg har fået boksen her. I boksen der er der to trådløse klipsmikrofoner med hætte. Og så er der en receiver med, som man sætter i telefonen. Men lad os se, om vi kan åbne boksen. Det er en relativt lille boks. I boksen der er en lille pose, hvor jeg kan have mine mikrofoner, når jeg er ude på farten, og receiveren. Så er der receiveren her. Det er nogle små ting. Jeg har selvfølgelig købt en, der passer til min telefon. Fordi jeg prøver sådan C-stikket, man stikker ind i. Og så er der, skal vi se her, to klipsmikrofoner, som man kan klipse på sit tøj. Man kan ikke skrue på dem her, så man kan ikke indstille. Så de skal ligesom klipses på, lave en lille fold, eller hvis man har en skjorte eller noget som helst. Eller jeg ved ikke, om man kan klipse det på der. Og så er der et opladerstik her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Og så er der så også to kabler med til at oplade. Jeg har snydt lidt på forhånd, fordi det tager lidt lang tid at oplade, så jeg har opladet dem i forvejen. Så. Men jeg ved ikke, hvor godt det er, hvor meget rækkevidden er. Men det skal vi finde ud af. Først og fremmest, så skal vi jo sætte den her i telefonen. Og så kan det jo være, at lyden lige forsvinder et øjeblik, indtil jeg får sat det i gang. Og når man så sætter den her i, så skal man trykke på sin knap, der er her på mikrofonen. Og så til den lyser grønt, og så er der forbindelse. Men jeg prøver lige at sætte den i telefonen her. Nu lyser den grønt, så der skulle være forbindelse. Når man skal oplade dem, så lyser den rød, og så når den røde lampe slukker, så er de opladet. Men jeg prøver lige at sætte mikrofonen her og se, hvordan at lyden er. Jeg ved heller ikke, hvor meget forsinkelse der er i mine mundbevægelser i forhold til lyden. Og jeg ved ikke, hvor lang rækkevidden er. Men lad os se, hvor meget af det virker. Jeg prøver at gå her bagved og så se, om det kan lade sig give sig. Jeg ved ikke, om lyden stadigvæk er den samme, eller om den er god. Jeg går lige helt langt væk over i den anden ende af lokalet for at se. Og det bedste ved det hele er, at man har jo to mikrofoner, som man kan lave en til sig selv, og så en til den, man interviewer. Vi må se, om lyden er okay. Jeg ved heller ikke, hvordan det virker, hvis man er
er udenfor, og det blæser lidt. Jeg prøver at puste en gang. Det bliver spændende at se. Jeg har altså købt det på Trendyphone, og hvis det er godt, ja, så er det jo noget, at jeg vil bruge i forvejen, eller til de nye videoer, der kommer efterhånden. Husk at subscribe på min side. Så kan det være, at du får notifikationer hver gang, at jeg laver noget nyt. Jeg prøver så vidt som muligt at lave en video om ugen. Der er selvfølgelig den der lille ting, der hedder arbejde, der tager alt ens fritid. Men jeg prøver så godt som muligt. Kan I nu have en rigtig god dag, og så ses vi forhåbentlig meget snart igen.